en, du strømpesokker? Hyggeligt. Hvad hedder du? Jeg hedder Rikke. Hej Rikke, hvor gammel er du, Rikke? Jeg er 21. Hvorfor har du på strømpesokker? Jeg har ikke råd til sko. Er du kommet herud på strømpesokker? Nej, Okay, det er ikke godt. Nej, jeg ved, vi står derude, men der var mest tryk. God uge. Nej. Okay, hvad får dig til at tro, du har X-Factor? Jeg er dygtig. Og jeg er sød. Og god mod alle mennesker. Fantastisk. Det er mere, Kan du end vi- synge? Det er mere, end vi kan sige. Jeg vil prøve. Fedt. Er I klar? Ja, vi er så klar. Okay, og De det er ikke så gode til alle mennesker, desværre. Det tror jeg. Ostesangen. Ja, Jeg elsker ostesangen. Hvor dejligt. okay. Verden er så fuld af skønne kvinder. Driver mig til vanvid. Også når de ikke er der. Jeg synes, det er sjovere at sove. Sove rigtig længe på en øde ø, som jeg så godt kan lide af. Rockefeller, elementar, gokkensol, jeg betaler hvad som helst for fita. Brie eller karmbær, hvad der lugter endnu hver gammel ost for Kreta. Ost, jeg må have, ost, jeg må have ost. Ost, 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 jeg må have ost. Verdensklasse. Ja. Jamen altså, du rører jo direkte i finalen. Kan du synge en lille ballade eller andet? Er der noget, du mener er for alvor? Jeg kan synge inderst inde, den er for hjertet. Ja, netop. Ja. Okay. Inderst inde er vi store og små. Inderst inde er der latter og gråd. Der sker så meget der, som vi ikke kan forstå. Men vi finder altid svaret inde i os selv. Tusind tak skal du have. Det var rigtig fint. Du er fantastisk. Ja. Du er intet mindre end fantastisk. Du har simpelthen the X-Factor. Du kan gøre, hvad fanden du vil. Du kan også synge. Du kan også lave en plade, hvor du synger. Du kan gøre, hvad fanden du vil. Du har fri adgang til alt. Også uden vores sølle hjælp. Så du skal være glad. Ja eller nej? Du er simpelthen en superskat. Du er en superskat, ja. Og ved du hvad, du ved underligt. Sig snart farvel. Jeg ved ikke, hvad I mener. Ja eller nej? Thomas, ja eller nej? Hvad siger jeg? Jeg siger altså nej. Ved du hvad, jeg synes også, at vi har brug for dig i det her show. Så jeg siger også ja, du går videre. Tak. Sådan der. Tak. Ja. Ja. Hej hej. Vi ses. Det havde du sgu ikke regnet med. Sådan. Kæft en stjerne. Nu er fandme gået videre.